lovsangsseminar for os alle sammen. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Håber vi får en masse gode guldkorn. Det tror jeg. Tak. Velkommen til. Tak. Tal lidt højt, fordi alle lyder kommer frem. Ja, okay. Så står jeg bare helt heroppe i hovedet på det. Jamen, det kunne også være, at I vil samle lidt mere ind mod midten. Kan I ikke gøre det til at starte med? Og så kan jeg starte med at fortælle om mig selv, hvem jeg er. Yes. Much better. Nu ligner det også, at folk bevæger sig væk, og der bliver lidt ro. Ja, jeg hedder Arvid Asmussen, og jeg er fra Aarhus. Og jeg er gift med en pige, der hedder Elise, og vi har en endnu mindre pige, der hedder Silje sammen. Så jeg er sådan en familiefar. Og så er jeg lovsanger, og så er jeg ansat i Aarhus Vandmenighed som lovsangsleder. Der leder jeg blandt andet en lovsangsskole, der hedder Kantoriet, og jeg har lavet nogle sange og sådan noget, som jeg har udgivet på CD. Så det er det, jeg laver fuldtids, kan man sige. Ja. Jeg har fået sådan en ret vild arbejdstitel for det her seminar, der hedder Livsforvandlende lovsang. Og jeg synes, at det kunne være dejligt, hvis det her seminar er med til at gøre noget livsforvandlende for jer. Men jeg tror ikke så meget, det er op til mig, faktisk. Så jeg vil godt starte med lige at tone it down lidt. Sige, det er jer, der skal tage ansvar for det, at det bliver livsforvandlende. Yes. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan lige at vide en lille smule om, hvem I er, så jeg ved, hvem det er, jeg taler til. Vi tager ikke lige en navnerunde og avisleg her og sådan noget, men kunne I ikke bare lige sådan lige række en hånd i vejret, hvis I er her fra menigheden, Skywalk eller Frikirken? Ja, okay, det er få stykker, 5 stykker, okay. Og hvor mange af jer, der er her, er på en eller anden måde engageret i lovsang, har en tjeneste i jeres menighed, eller okay, det er næsten jer alle sammen. Fedt. Dejligt. Det er perfekt. Simpelthen. Hvor mange af jer har jeres Bibel med? Fantastisk. Hvis det nu passer med cirka hver anden, så går det vel. Ikke? Den skal vi nemlig bruge lidt. Lad os lige starte med at bede sammen. Far i himlen, tak fordi du er her sammen med os. Og jeg beder dig bare om, at der hverken i mig eller nogen af dem, der er her til stede, må være hindringer imod det, som du vil for os. Og jeg beder dig om, at du vil give os åbne hjerter og tanker, sind for dig og for din vilje for os. Ja. Og jeg beder dig for de af os, som hvis der er nogen her, som er trætte eller skrænter lidt, Gud, vil du komme til os med din nåde og din godhed og give os ny energi og friskhed. Amen. Yes. Jeg har taget en ven med, Benjamin. Så hvis der er noget hvis der siger noget, som I synes, det lyder meget mærkeligt, så spørger jeg bare Benjamin om det. Benjamin går også på Kantoriet, så han kan også fortælle lidt om, hvad det er. Yes. Nå, jeg vil godt starte med lige at tegne lidt for jer her. Jeg ved ikke, om det hedder et matrix. Måske gør det. Her skriver jeg noget, der hedder karakter. Her skriver jeg noget, der hedder kompetence. Og så ved I fra skolen af, at det herhen, det er lille eller stor kompetence. Det her, det er lille eller stærk karakter. Det vil sige svag eller stærk. Så hvis vi har en svag kompetence og en svag karakter, det er simpelthen ikke interessant at snakke om. Så det dropper vi bare med det samme. Hvis vi nu har en stærk karakter, men ikke er så kompetente i det, vi gør, så er det rigtig godt for os selv, men bliver ikke til velsignelse for så mange andre. Ja?
Så her der er vi sådan set bare vi er lidt begrænset. Hvad skal stå begrænset? Begrænset i det gode, som vi kan gøre. Okay? Hvis vi nu er ret høje på kompetence og lave på karakter, så er det simpelthen ubegrænset, det vi kan gøre. Men det vi gør, det er ikke sikkert, det er særlig godt, fordi vi måske ikke helt selv er på plads. Vi ved måske ikke helt selv, hvem vi er. Vores karakter er svag. Og det vi står og lærer fra os, det er egentlig bare dårlighed. Så vi er ubegrænset i, hvor dårligt vi kan komme afsted. Ja. Jamen, det er jo faktisk ret alvorligt. Heroppe, der er vi sådan set både høje på karakter og kompetence. Og guess what? Der er vi simpelthen ubegrænset i det gode, vi kan gøre. Fordi vi ved, hvem vi er. Gud, han former vores karakter. Og vi er branddygtige, så vi får virkelig velsignet andre mennesker. Vi er ubegrænset i det gode. Nå. For os, der er lovsangere, musikere, ledere, whatever vi nu lige føler os bedst med at kalde os selv, der starter vi jo som regel med at blive involveret i lovsang og i den tjeneste, fordi vi er rigtig dygtige måske til at synge, eller spille, eller lave lyd, eller hvad det er, ikke? Det bliver sådan lidt, det bliver vores sådan, den måde, vi sådan kommer ind i det på. Og det var det også for mig selv. Og jeg vil ikke sige, at jeg startede med at være super kompetent. Jeg startede med at have vildt svært ved at synge og spille guitar samtidig. Jeg kunne sådan lige flytte caboen rundt og sådan noget. Det var i hvert fald ikke en særlig åndelig ting for mig at lede lovsang i starten, fordi det var simpelthen bare lige at overleve i musikken. Men jeg startede alligevel sådan, min indgang til det, det var faktisk noget om at være fokuseret på, at jeg skulle kunne gøre et eller andet. Min indgang til det handlede om kompetence. Og når der står i overskriften til det her, eller i beskrivelsen af det her seminar, at vi skal tage lovsang til et højere niveau, så lyder det også for mig som en fokusering på kompetence. Og vi skal simpelthen bare være dygtige. Og vi skal øve os, og vi skal give Gud og hinanden det allerbedste, vi har. Ikke noget mindre end det overhovedet. Men jeg tror, at når vi har været i gang med lovsang noget tid, så finder vi også ud af, at det handler ikke bare om at være dygtige og være de bedste, men der er faktisk noget, som vi kan mærke, at lovsang og Gud vil faktisk noget med os, vil forme os på en måde. Og det handler faktisk om vores karakter. Så jeg tror, hvis vi virkelig skal tage lovsang til et højere niveau, hvis det skal blive livsforvandlende for os, så skal vi egentlig ikke i første omgang i hvert fald bruge en masse tid på at være meget kompetente. Så tror jeg, vi skal bruge tid på at finde ud af, hvordan er det Gud former vores karakter. Hvordan er det, vi hver især selv bliver lovsangere, før vi går i gang med at lede andre i lovsang. Ja. Og I må ikke høre mig sige, at det er forkert at bruge tid på at øve sig i at spille guitar. Altså, slet ikke. Og jeg elsker at gå for opdagelse i det, og dygtiggøre mig, og altså, jeg er slet ikke i gang med at dømme nogen her, men jeg tror bare, der er noget her, vi skal være opmærksom på. Og hvis vi sådan lige skal tage sådan lidt store briller på, så tror jeg, at for 20-25 år siden, der var sådan noget med, der var en, der stod med en spansk guitar med Jesus lever på og spillede. Det var sådan, det var rytmisk lovsang, ikke? Og siden da, så er vi kommet et langt vej, og mange af os, nu har vi jo bands alle mulige steder, vi er blevet enormt dygtige. Jeg tror, at vi mærker det ikke, der er et eller andet i, at vi er faktisk rigtig dygtige, vi er vildt kompetente. Og det er ligesom om, at der er mange af os, og jeg gør i hvert fald selv længes efter noget, som bliver ægte og levende. Og, det er også næsten en kliché, at rockmusikere begynder at blive sådan lidt melankolske og spille indie folk og sådan noget. Ikke? Også fordi de har simpelthen fyret den af på en stor scene. Nu vil de lidt tættere på. Ikke? Og jeg tror, der er lidt noget af det samme for os her. Vi er super dygtige. Nu skal vi bare lade Gud forme vores passion. Ja. Vi skal
Vi skal læse lidt Bibelen, og det er godt, I har taget med. Vi starter med at slå op i 2. Mosebog. Og hvis I er rigtig søde, så hjælp lige dem, som ser ud som om der er lige 3 der slet ikke har en Bibel. Så giv dem lige. Anden Mosebog 17. Fra vers 8 til 13. Godt. Det handler om sejren over amalekitterne. Amalekitterne kom og gik til angreb på israelitterne i Refidim. Da sagde Moses til Josva: udvælg nogle mænd, ryk ud og kæmp mod amalekitterne. I morgen vil jeg stå på toppen af højen med Guds stav i min hånd. Josva gjorde, som Moses havde sagt, og rykkede ud til kamp mod amalekitterne. Moses, Aaron og Hur var gået op på toppen af højen. Når nu Moses løftede hånden, så fik israelitterne overtaget, men når han lod hånden synke, så fik amalekitterne overtaget. Og da Moses blev træt i armene, tog de en sten og anbragte den under ham, og han satte sig på den, og Aaron og Hur støttede hans hænder fra hver sin side, så hans arme blev holdt oppe, til solen gik ned. Og sådan besejrede Josva med sværd amalekitterne og deres hær. Yes. Nu skal vi ud. Okay, så vi har historien om, at hernede i dalen, der er der en krig. Der er nogen, der kæmper med sværd og er rigtig barske og fyrer den af. Og heroppe på højen, der står Moses. Og han løfter hænderne. Og han har ovenikøbet nogen til at hjælpe sig. De holder hans hænder. Sådan der. Og Moses, han har skæg. Og jeg tænker, der er noget, vi skal lære af den her historie. Fordi der er en kamp hernede. Men i virkeligheden, så virker det til, at det ikke er her, at krigen faktisk bliver vundet. Krigen bliver vundet heroppe, og Moses står, og når han løfter hænderne mod Gud, så giver Gud israelitterne sejr. Og vi hører ikke rigtig noget om krigen hernede, andet end at de drager ud med sværd og knibler og hvad står der ellers. Så kampen, den bliver vundet op på bjerget. Og jeg tror, så der er noget i vores liv, som handler om, at der er en kamp, der er en opgave, der er en tjeneste, der er en mission for os. Og så er der et sted, hvor vi også trækker os tilbage til det skjulte. Måske med nogle få andre, eller måske alene, hvor vi er sammen med Gud. Her. Så kamp og retræte, kan jeg sige. Og vi har alle sammen en kamp, som vi kæmper. Og nogle gange så kan det være, at vi i vores liv synes, det handler om skole, eller arbejde, eller nogle bestemte relationer, eller kampen kan se ud på mange måder. Vi har en opgave hver især, vi har også et kald. Men for de af os, og det er mange af jer, som er lovsangsledere eller musikere, så har vi også en kamp, når vi måske uge efter uge står og leder lovsang her på scenen. Der er vi en kamp. Og min pointe her, det er egentlig bare, at det ikke her på scenen, at kampen bliver vundet. Den bliver egentlig vundet i retræte. Et andet sted. Hvor vi er sammen med Gud. Det er ikke der, hvor vi er. Det kan godt være, at vi sådan helt praktisk, konkret, så er det hernede, at slaget bliver slået. Men der er noget i os, som har brug for at være i retræte, og brug for at løfte hænderne mod Gud, og lade ham ligesom føre kamp for os.
Og det er vigtigt at lære os, at det ikke altid, vi kan gøre det selv. Vi har brug for andre, som hjælper os i det, med at løfte vores hænder til Gud. Det havde Moses brug for, og det har vi sikkert også brug for. Så kamppladsen ser vi foran os her, med træet derovre. For et år siden, ja godt er det, der løb jeg maraton i København. Og det synes jeg ikke, det gik så godt. Men jeg gennemførte det, og det gjorde jeg jo, fordi jeg bare stillede op på selve dagen, og så prøvede jeg helt vildt meget. Nej, det var faktisk ikke sådan. Jeg trænede i 3/4 år inden, ikke også? Og altså, det er bare sindssygt. Det kræver virkelig sindssygt hård disciplin at træne op til et maraton. Det kan man ikke bare lige sådan sætte sig for. Nu vil jeg bare lige løbe et maraton. Og jeg gad godt, at jeg lige havde haft et billede til jer her. Men der var bare lige sådan en reklame, som jeg bare lige faldt over. Der er sådan det er sådan et billede. Så er der sådan en vej, og så er der bare en løber, som løber afsted. Ej, hvor er det dårligt. Nå, han løber bare afsted. Man ser ham bare sådan fise ud over stepperne. Og så står der sådan en tekst. I'm made out of all the days you don't see, not just the one you do. Så den her superatlet, jeg tror han på plakaten står vist, han er verdensmester i triathlon, sådan et eller andet sindssygt. Han genkender bare selvfølgelig, at han vinder ikke, fordi han bare stiller op på løbsdagen og prøver helt hårdt. Han træner, han bruger sindssygt lang tid på at være alene i et træningslokale, på at stå tidligt op om morgenen, også på trælse vinterdage, og løbe en tur i skoven, eller på at løfte vægte og lave ting, som føles sådan rimelig langt væk fra det løb, som han egentlig gerne vil løbe. Men det var super vigtigt. Han ville aldrig nogensinde kunne gennemføre triathlon, hvis ikke han bare trænede og havde en stærk disciplin omkring det. Så der bliver for ham et eller andet retrætested der, ikke også? Kampen, det store triathlon eller maratonløbet, det er ikke bare noget, han stiller op i. Han har brug for at trække sig tilbage, være i det skjulte og virkelig træne. Øve sig. Bygge hans muskler op. Restituere. Man siger jo, at et maraton det bliver vundet på sofaen. Fordi at man har brug for at restituere nok, simpelthen. Man kan sagtens overbelaste og restituere. Nå. Det mærkede jeg bare. Simpelthen, jeg tror ikke, der var noget omkring det her, som jeg aldrig havde kommet til at tænke over, hvis jeg ikke havde løbet det maraton. Fordi dag efter dag kunne jeg bare se, træningstur en dag, 25 km. Ikke nogen, der ser det. Altså, det gad jeg bare godt lige have, fordi det er egentlig meget fedt, at jeg lige løber 25 km. Men der er bare noget om at trække sig lidt tilbage der. Og også Jesus havde brug for at trække sig. Han var hele tiden omgivet af mennesker, som bare ventede på, at han skulle helbrede, eller skulle fyre afsted med guldkorn, eller skulle møde deres behov, ikke? Og han havde også brug for at trække sig op på bjerget, og blive stille og være sammen med hans far, og hvile sig. Og det står der faktisk sådan jævnligt om i løbet af evangelierne og fortællingen om, hvordan han trækker sig tilbage. Og det skal vi bare lære og så vide, at jamen, hey, vi kan ikke bare være i kamp hele tiden. Vi har brug for at tage et skridt tilbage. Yes. Måske det her er fuldstændig indlysende for jer. Men jeg synes bare, at jeg selv har oplevet i mit eget liv, og jeg synes også, at jeg har set det hos andre, måske især folk, som har en lovsangstjeneste, at det her med at være heroppe på scenen og spille lovsangsbas, eller være en lovsanger, der ligesom er på og tjener andre, at nogle gange
så gør vi den kampplads til, at det også skal være vores retrætested. Så det bliver ligesom der, vi selv møder Gud. Det bliver der, vi skal fyldes op og have sådan en åndelig high peak oplevelse. Og det er jo super fedt, når det så er sådan en gang imellem. Og sådan er det selvfølgelig også for mig. Men sådan er det jo bare ikke altid. Og jeg vil bare påstå, at hvis vi gør vores tjeneste her til vores primære mødested med Gud, så brænder vi ud. Så hvis vi vil fuldføre løbet, for at vende tilbage til billedet, eller hvis vi vil vinde kampen, så har vi brug for hver især at finde ud af, hvor er det, jeg møder Gud? Og hvor er det, lovsang fylder noget for mig, uden at jeg nødvendigvis lige selv tjener og er på med det. Ja, giver det mening? Altså, hvis vi vil være succesfulde i vores tjeneste og tage lovsang til et højere niveau, så har vi brug for et sted, hvor vi ligesom er i det skjulte, og Gud møder os der. Og det bliver også rigtig vigtigt, fordi vi har en meget synlig tjeneste. Så vi er vant til hele tiden at blive set af andre mennesker. Og vi er vant til at få sådan lidt en eleveret position her på scenen foran folk. Og det er ikke det, vi skal leve af. Det er det simpelthen ikke. Vi skal leve af, at Gud han ser os. Og vi skal være optaget af mere af, hvad Gud gør for os, end hvad vi kan gøre for ham. Okay. Så prøv lige at tænke selv et øjeblik. Hvornår er du på bjerget, kan man sige? Hvornår er det Gud får lov til at møde dig? Du har ikke nogen opgave, du skal ikke noget, du skal bare være sammen med Gud. Hvornår er det, han får lov til at forme din karakter? Hvis vi googler lovsang, så nogle af de første billeder, vi kan få, det ser sådan, det er sådan noget med nogle projektører i baggrunden, som er sådan lidt blurret. Og så står der, det er som regel en kvinde, tror jeg, man vil se, som ser sådan lidt lidende ud med lukkede øjne og står sådan her, måske endda med begge hænder. Og det er sådan meget inderligt, og det er ikke, altså det er jo det meget synlige billede af lovsang til et stort event eller en konference eller på den store scene, ikke? Og det er super fedt. Men jeg tror faktisk, vi har brug for at tage lovsangen, ikke kun at have den på scenen, men også at tage den ned fra scenen og tage den tættere på ind i vores hverdag, kan man sige. Når Paulus vi hører i Apostlenes Gerninger om de første kristne, så står der hele tiden sådan, prøv at lægge mærke til det, hvis I læser Apostlenes Gerninger, hele tiden sådan en både og med templet og hjemmet, i offentligheden og i det private. Men det virker som om, at så de første kristne, de havde både et spirituelt liv sammen derhjemme i deres hushold, og så i templet i Jerusalem. Og det kan virke, når vi snakker lovsang, så de billeder, der kommer op i vores hoved først, det er jo billeder af templet. Altså af scenen, af gudstjenesten, søndag morgen, brighter, og så videre. Super fedt. Men vi har brug for, også i relation til det her, at finde ud af, hvordan er det, at lovsang ikke bare bliver den her peak-oplevelse for os, men det bliver noget, som former vores hverdag, og som lever hjemme i vores egen dagligstue. Eller klub 8-værelse, eller kollegium.
Yes. Og jeg tror egentlig, at det jeg egentlig har lyst til at bruge lidt tid på her resten af tiden, det er egentlig bare at fortælle lidt om, hvordan jeg synes, at lovsang for mig er sådan flyttet lidt ned fra scenen den sidste tid. Og jeg tror bare lige, jeg vil give nogle eksempler på, og vi skal synge lidt og sådan noget. Men jeg synes bare egentlig lige, jeg har lyst til at, hvis nogen af jer lige har nogle spørgsmål eller kommentarer til det her, så synes jeg lige, vi skulle godt tænke mig at høre, hvad I lige tænker. Ja? Det er super fedt, at du siger med, at vores peak point med tilbedelsen ikke skal være på scenen. Tænker du så det i forhold til, at så er din opgave på scenen som lovsangsleder mere at skabe det for andre mennesker? At det er simpelthen sekundært for dig, at du egentlig møder Gud der. Fordi der ser du mere dit ansvar som lovsangsleder, end du ser, at det er der, du selv møder Gud. Ja. Det var rigtigt sagt. Ja, det er sådan, jeg oplever det. Altså, at når jeg forbereder mig til noget lovsang, jeg skal lede, så synes jeg egentlig, der er en åndelig forberedelse for mig. I ligesom at gennemleve de følelser, jeg kan have i forhold til en bestemt sang, eller bede Gud om at komme med sin profetiske ånd ind over mig, så jeg ligesom hører hans stemme og hans kald til mig også ind i det her. Og, altså, og på den måde kan man sige, at jamen, når jeg så leder lovsang for andre, så føler jeg egentlig, at det er godt for mig at på en eller anden måde at være åndeligt forberedt, og på en eller anden måde også at blive færdig med mine egne følelser og mit eget åndelige liv. Sådan så jeg ikke nødvendigvis bare altså det er ikke fordi jeg bare så er helt følelseskold, når jeg står lovsang. Men det er bare, så det er ikke nødvendigvis det sådan det vigtige sådan hvad skal man sige, det er ikke det vigtigste rum for mig sådan at møde Gud i. Der tænker jeg egentlig, at min opgave i den situation, det er egentlig at betjene folk og lede folk. Og det er jo sådan, at når man leder folk, så er det bedst, hvis man selv ved, hvad for en, altså kender vejen. Og det synes jeg, at den der åndelige forberedelse, den hjælper mig til. Så det kan være, at jeg vælger sange, og så sidder jeg faktisk og har det lovsangssæt sammen med mig selv derhjemme, inden jeg så leder andre, for eksempel. Ja. Ja. Jeg tænker på, du siger det der med, at man trækker sig op i bakken, eller man trækker sig tilbage. Er det rigtigt forstået, at det kan man gøre lige så vel, som man har sit personlige til med Gud, men at man også bare trækker sig tilbage og for eksempel sætter sig med sit instrument og bare, altså for eksempel, jeg spiller mest trommer, og så sætter sig bag sit trommersæt, og så bare siger, nu er det max, jeg skal spille, og bare egentlig et rum for mig selv. Ja, det synes jeg er fedt, hvis det kan være en tilbedelse. Ja, det synes jeg sagtens, det kan være. Altså, men det, hvad kan man sige, det mest kedelige og ordinære svar, det er jo bare din personlige andagtstid med Gud. Og hvis du kan have en god tid sammen med Gud ved at fyre den af på trommer og bare tilbede ham på den måde, så er det jo bare fedt. Altså. Ja. Men det er fordi, for nogle af jeg tror jeg har mødt lovsangsledere, som ikke kan finde ud af at lovsynge Gud, hvis ikke de selv er på. Altså, det er ligesom om, at den her åndelige vej, som lovsang skulle være, og som på en eller anden måde fra Guds hånd er lagt ned i os, den bliver sådan lidt ødelagt, fordi vi kan kun finde ud af at synge lovsang, hvis vi er i gang med at lede andre mennesker i det. Og hvis det er sådan, når nogen af jer der har det, så tænker jeg, så er det virkelig tid til at trække sig lidt. Altså, og få den åndelige vej fornyet, og den bliver frisk for jer. Men forhåbentlig så når ikke derud, forhåbentlig er det en vekselvirkning mellem at vi trækker os og går i kamp, trækker os og går i kamp. Ja. Jeg tænker, det er også godt det der med, altså det vi lige snakkede om, altså, hvad skal man sige, at ikke at have så meget fokus på, hvad man selv skal hen. Fordi jeg spiller trommer, og som trommeslager kan det være svært at få i hvert fald for mig, kan det være svært at få et peak. Sådan. Altså jeg slår bare på trommer, jeg siger ikke nogen ord, når jeg synger. Jo, jeg kan selvfølgelig gøre det samtidig, men nogle gange så er jeg for koncentreret til det.
at det er svært at få den der store åbenbaring af Gud bag tonesættet, fordi man har styr på så mange ting. Så er det rart at ikke have dårlig samvittighed for det. Ej, nu har jeg ikke lovsunget, eller nu har jeg ikke spillet trommer for nok på Gud, fordi jeg har ikke mærket Gud, og jeg har ikke grædt, og jeg har ikke grinet, og sådan noget. Så det er rart nok at så komme i tanke om det her, om det kan være nogle andre, der har gjort det en lovsang. Og den havde jeg, da jeg var kommet tilbage og var sammen med Gud før lovsangen. Just det. Det giver sådan en ro. Ja. Altså, det skal slet ikke komme til at lyde som om, at det her med at være lovsanger her på scenen, det ikke må være en åndelig ting for os. Men jeg synes bare, at vi kan godt komme til at... Altså, vi er selv så meget på spil i den situation, at det kan godt blive sådan lidt et eller lidt tungt for os, hvis vi sådan skal... Hvis vi hver gang føler, at vi skal være dem, der går foran og have den vildeste lovsangsoplevelse, sådan så alle folk kan se et eksempel på, hvordan man er en lovsanger. Ikke? Ja? Fordi jeg tænker også tit, så føler jeg i hvert fald, det er sådan, at når man så er i gang med at lovsynge, så er det tit ikke, fordi man måske har den vildeste oplevelse med Gud, men fordi musikken ligger mere op til, at det hænger talerne op og sådan noget. For eksempel, altså, jeg er tit i tvivl om, er det Gud, der egentlig snakker til mig nu, eller er det fordi, der kommer sådan en opkommende beat og sådan noget. Det synes jeg tit, man kan blive mega meget i tvivl om. Om det egentlig bare er musikken, der er fed lige nu, og det er derfor, jeg har lyst til at tage hænderne op, eller om det egentlig er fordi, at Gud han gerne vil komme til mig. Ja. Og det er et spørgsmål. Det er et spørgsmål, hvordan kan man på en måde skille med det? Ja, altså, hvis vi vil kende Guds stemme til os i dag, så er det en god idé at vide, hvordan han har talt til folk i historien. Det kan vi ved at læse Bibelen. Og Jesus han siger jo, at vi er hans får, og forne kender hyrdens stemme. Så vi må have tillid til på en eller anden måde at sige, at vi kan faktisk ikke være svært for os at genkende Guds stemme. Det har Gud faktisk ikke tænkt, at det skulle være sådan. Så hvis du har en oplevelse af Guds nærvær, og så skal du bare tage imod det, tænker jeg. Så behøver du ikke stå og analysere det og tænke, nej, det er bare fordi, der er lovsangspads på, eller mens han taler, eller... jeg tror Gud han bruger det der lovsangspads, og altså, det gør han. Og det gør, at musikken kan tale til os på en anden måde, helt fra skabelsens hånd, altså. Så kan musikken, den giver bare Guds ånd, den adgang til os på en måde, vi åbner op nemmere og sådan. Så det er fint at være kritisk også, hey, det her bare produktion og sådan noget, men jeg tror bare, pas på ikke at overanalysere. Og så bare, hvis du oplever Guds nærvær, så bare have tillid til, så er det nok Gud, der er. Det har han jo egentlig også sagt, at han altid er. Ja. Det er meget sjovere at snakke sådan her, end at jeg bare står og fortæller faktisk. Så... Jeg har et lille spørgsmål. Vil du ikke sige quote igen? Quoted? Jo. I am made out of all the days you don't see. Not just the one you do. Ja, så jeg er gjort af alle de dage, som du ikke ser. Ikke kun af de dage, som du ser. Ja. Det er bare sådan en kommentar. Jeg kommer til at begynde at tegne, kommer jeg til at tænke på et andet billede, det var jeg skulle sige. Altså i forhold til, at når vi står med hænderne oppe, så den der kamp, den kan også stå ude i nogle af de andre tjenester. Altså jeg tænker bare, at lovsang er en kæmpe inspirationskilde for den kamp, som står åndeligt, både som apostel og profeter og de der ting. Det blev meget sådan, altså jeg tænkte allerede lige før vi begyndte, altså det kan sikkert sige rigtig mange ting. Var det et meget smukt billede af, hvordan at vi åndeligt virkelig kan kæmpe en kamp på bjerget, og vi spiller vores musik, som vi elsker, og så der bare bliver ved med at kæmpe en kamp, og hvis vi ikke bliver ved med at synge, det står også i Bibelen i forhold til, at vi skal synge salmer, så den åndelige får lov til at have nogen plads i vores liv overhovedet. Ja. Ja.
Kunne du give et eksempel på noget, der var, der kunne løfte dig selv? Ja, altså, var det fordi du selv tænkte på eksempel? Nej. Nej, men altså... Jeg tror bare, jeg har oplevet tidspunkter i mit liv, hvor jeg havde en kamp og en tjeneste, men hvor jeg måske ikke... Jeg synes faktisk, det var svært at have et andagsliv, eller være sammen med Gud, eller og der har jeg bare, det har jeg måske bare generelt meget haft brug for andre. Altså, jeg har brug for at trække mig, men jeg er faktisk ikke god til at være alene. Sådan en meget ekstrovert menneske. Finder først ud af, hvad jeg egentlig føler og tænker om tingene, og snakker med andre om det og sådan noget. Så jeg synes, jeg har selvfølgelig et eller andet omfang brug for at være alene, men meget af tiden så har jeg faktisk brug for at være sammen med andre mennesker, og så bare være sammen med dem. Så for eksempel, så for mig at læse Bibelen, det kan jeg godt gøre en gang med selv, men jeg har faktisk brug for at gøre det sammen med andre. Så det stabsteam, jeg er med i kirken, der har vi tidebønner. Så 2 gange om dagen, så finder vi den frem, så læser vi den sammen og beder lidt. Og hvis ikke der var den vane eller disciplin omkring mig, så vil jeg virkelig kæmpe meget med det her område, tror jeg. Men fordi der er nogen omkring mig, som har skabt den vane for mig og den rutine omkring mig, så det er en helt stor hjælp til mig. Ja. Der er også et andet tidspunkt, synes, hvor i en tid, hvor mig og min kone, vi sørgede meget over mistet et barn, aborteret i 20. uge. Så var der faktisk meget sorg i mit liv. Og der havde vi virkelig brug for mennesker, som bad for os. Og som var der for os. Og, jeg havde stadigvæk en kamp, jeg skulle kæmpe, men jeg havde bare brug for stadigvæk at mærke, at Gud han var for mig og med mig. Og jeg havde bare brug for mennesker omkring mig, som mindede mig om det. Fordi det havde måske svært ved sådan helt at sige til mig selv på det tidspunkt. Ja. Jeg tænker lidt omkring sådan det spontanske inden for lovsangen, hvor jeg tit synes, det er der, det bliver helt vildt fedt, men også et meget sårbart ting personligt, hvordan du for eksempel mærker det der, at Gud han leder dig et eller andet sted hen, eller sådan, at du føler, at det skal tage en anden kurs, end det der ligesom er planlagt. Ja. Jeg tror, altså rent praktisk, så synes jeg forsøger at have plan A, B og C i mit sæt. Altså, og ligesom tænke, altså, det profetiske er ikke nødvendigvis spontant. Det kan jo også være, at Gud han taler til os i god tid. Og, men det kan godt være en god idé at alligevel at have sådan en indbygget fleksibilitet, tænker jeg. Så det prøver jeg at have. Altså mulighed for at kan ændre i sættet, mulighed for bare have tid til at lytte og sådan noget. Jeg synes, noget jeg er blevet rigtig meget opmærksom på det sidste, det er egentlig at tænke, altså det måde vi spiller på, så have formdele eller mellemspil eller instrumentale steder, som ligesom giver tid til, at vi kan være lyttende. Hvis bøn og lovsang er en samtale med Gud, så skal vi ligesom give Gud mulighed for at få et ord indført. Ikke? Så ligesom faktisk at bruge de mellemspil og ting til ligesom at sige, okay Gud, er der noget andet du vil nu her? Hvad er på dit hjerte nu? Og så bruge de mellemspil til så at reagere på det.
Ja, jeg tror... Jeg synes, det er sjældent, at jeg faktisk oplever at tage en fuldstændig kursskifte. Altså, jeg synes faktisk, at jeg bruger meget tid på at forberede mig, og ikke bare alene, men også sammen med et team af præster og andre tjenester, hvor vi ligesom sammen finder en retning eller kurs. Så jeg synes, det er sjældent, at det sådan er helt ude af kurs, at vi så lige pludselig skal noget meget andet. Men ellers så reagerer vi selvfølgelig på det. Men jeg ved ikke lige helt, hvordan dit spørgsmål er. Hvordan? Jo, altså mere bare sådan, lige hvordan man sådan griber det an, hvor du siger, at du bruger det, at måske alle lovsangerne er klar over, at der er et mellemspil, hvor der er sådan åbnet for det, hvor det er måske også mere som ung og ny lovsangsleder, at man kan være, man er ikke så tryg ved det, man spiller med, fordi de kender ikke mig lige så godt. Så jeg synes så, det kan være grænseoverskridende, det der med lige pludselig at gå ind i et eller andet. Ja. Altså en helt praktisk ting, det er, hvis vi har et nummer, så vil jeg typisk aftale med bandet, hvis ikke vi ved, at altså sådan ligesom et udgangspunkt for vores sang, sådan rent musikalsk. Okay, hvis ikke vi ved, hvad vi ellers skal spille, så spiller vi de her 4 akkorder. Fordi så har vi ligesom købt os selv en, masser af tid. Nå, okay, nu skete der lige et eller andet, vi skulle lige, der kom lige et ord, og nu skal vi lige tone ned, eller vi har bare brug for lige at give tid til det. Nå, så spiller vi bare de der 4 akkorder. Altså, jeg ved ikke, altså det synes jeg bare er helt vildt smart egentlig. Det er ikke sådan helt vildt kompliceret, men det synes jeg faktisk er en god aftale at lave. Køb sig selv den tid og så sige, hey, jamen, måske kan det være, at jeg vil bede noget her, eller vi skal bruge tid på at lytte her, eller her skal vi give tid til noget respons. Så ved vi ligesom, jamen vi har det her, vi skal jamme over. Nå, lad os prøve at gå lidt videre, så kan vi stille nogle flere spørgsmål til sidst. Hvor kommer vi til her? Yes. Nå, vi kom fra det her med, og lad Gud forme vores karakter. At vi ikke bare tilbeder, når vi står midt i kampen, men vi faktisk lever et tilbedende liv. Og at vi har steder, vi trækker os tilbage, hvor vi ikke nødvendigvis lige er på, men hvor vi bare er sammen. Og jeg kunne bare egentlig godt tænke mig lige at give nogle greb på det, fordi det kan også blive lidt fluffy. Så jeg har bare lyst til at fortælle lidt om, hvordan det er i mit liv, og så kan det være, at I kan bruge noget af det, og ellers så kan I jo bare finde jeres egen måde. Skal vi ikke lige i gang lidt? Tror jeg. Skal vi ikke gøre lidt sammen, i stedet for bare I sidder og lytter? Er det ikke ved den tid? Jeg tror, vi skal finde Bibelen frem så. Og jeg synes, nogle gange så er det en hjælp for mig, hvis jeg ligesom vil synge lovsang til Gud, så kan det godt være en hjælp for mig ligesom at komme lidt ud af nogle af de rammer, som jeg meget er i, når jeg leder lovsang for andre. Så og så kan jeg rigtig godt lide at læse i Bibelen med min guitar i hånden. Så det skal vi også nu gøre det i salme 91. Ja. Prøv at slå op på salme 91. Det her, det er min dagligstue guitar. I kan godt se hvorfor, ikke også? Her er bare, det er sådan, at man kun kan spille på en blød stol. Nå, men det jeg egentlig bare vil nu, det er egentlig bare at vise en måde, jeg er sammen med Gud på. Og som jeg synes giver super meget mening for mig. Og som jeg synes på en måde
giver mig mulighed for at søge Guds ord i skriften, og så synge ud af det. Så Guds ord til mig, og så at jeg giver en eller anden respons. Så vi på en eller anden måde trækker vejret ind sammen, og den som Gud er, og det han vil for os, og så giver vi en eller anden respons, vi udånder igen. Og uanset hvad vores respons er, om det så er undren, eller tak, eller spørgsmål, eller så udånder vi os. Så det er den vekselvirkning, vi skal i gang med nu. Vi læser i salme 91. Og vil du ikke også spille lidt med, Fanny? Så laver vi det, der hedder Lectio Divina. Er der nogen, der har hørt om det før? 3-4 stykker. Divina er at når vi læser Bibelen, så er det bare i forventning om, at Guds ånd vil åbenbare noget for os. Der er et eller andet her, som er til os hver især. Så der er et eller andet i det her, vi skal læse om nu, som er til dig. Og Guds ånd prøver at råbe dig op, og få dig til at fatte, det er det her, du skal høre. 80. Eller... Så Lectio Divina er egentlig bare en gammel sådan klostertradition, som handler om at læse Bibelen på den her måde. Hvor man så læste det her stykke, og så gentog man det for sig selv. Meditatio. At meditere, det betyder egentlig bare at gentage noget. Og man kan måske vende og dreje betydningen lidt. Og så lad det ord forme vores bøn. Så hvis det nu er... Var det en fugl, eller hvad? Nå. Okay. Okay. Vi sender lige en tanke til Silas og dyrevelfærden. Hovedet er Silas. Det er så sjovt. Bare direkte som spontant ind i det. Det er sjovt. Den skal hjem til himlen. Amen. Hold op. Okay, vi prøver at vende tilbage. Så vi mediterer for os selv, hvad vi gentager og beder ud af det. Og så sætter vi egentlig bare toner på vores bøn. Måske bare én tone. Så kan vi jo finde nogle flere. Det kan også være, at Gud han minder os om en sang. En lovsang, vi allerede kender, som bare lige passer ind i det her, vi læser. Nu søndag. Så vi lader lige tillid til, at Gud vil tale til os. Vi gentager hans ord for os selv. Vi begynder at bede ud af det. Og så former vi en lovsang ud af det. Ja. Mange gode lovsange er blevet skrevet på den måde. Men vi starter med at læse den højt i kor sammen. Okay? Nu håber vi har den samme udgave af Bibelen. Jeg har dronningens udgave. Vi læser i kor. Den, der sidder i den højeste skjul, har sin bolig i den almægtige skygge. Han kan sige om Herren, min tilflugt og min borg, min Gud, som jeg stoler på. Han redder dig fra fuglefingerens fælde, fra den hærgende pest. Han dækker dig med sine fjer, du kan søge ly under hans vinger. Hans trofasthed er skjold og værn. Du skal ikke frygte for nattens rædsler, eller for pilen, der flyver om dagen. Ikke for pesten, der breder sig i mørket, eller for solen, der hærger ved højlysdag.
Og men tusinder falder ved din side, 10.000 ved din højre hånd, dig skal intet ramme. Med egne øjne skal du se, at de ugudelige får deres straf. Du, Herre, er min tilflugt. Den højeste har du gjort til din bolig. Intet ondt skal ramme dig. Ingen plage skal nå dit telt. For han vil give sine engle befaling om at beskytte dig på alle dine veje. De skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Du kan træde på løve og slange, trampe på ungløve og øjne. Når han holder sig til mig, vil jeg redde ham. Jeg beskytter ham, for han kender mit navn. Når han råber til mig, vil jeg svare ham. Jeg er med ham i trængslen. Jeg befrier ham og giver ham ære. Jeg mætter ham med et langt liv og lader ham se min frelse. Og så prøv at lukke øjnene, og så læser jeg den højt for jer igen. Og bare vær i tillid til, at der er et eller andet her, som du undrer dig over, eller som prikker til dig. Og så bare tænk, det her det er et ord til mig, som jeg lige skal holde fast i. Den, der sidder i den højeste skjul, har sin bolig i den almægtige skygge. Han kan sige om Herren, min tilflugt og min borg, min Gud, som jeg stoler på. Han redder dig fra fuglefængerens fælde, fra en hævende pest. Han dækker dig med sine fjer. Du kan søge ly under hans vinger. Hans trofasthed er skjold og værn. Du skal ikke frygte for nattens rædsler, eller for pilen, der flyver om dagen, eller for pesten, der breder sig i mørket, eller for solen, der hærger ved højlys dag. Og men tusinder falder ved din side, 10.000 ved din højre hånd, dig skal intet ramme. Med egne øjne skal du se, at de ugudelige får deres straf. Du, Herre, er min tilflugt. Den højeste har du gjort til din bolig. Intet ondt skal ramme dig. Ingen plage skal nå dit telt. For han vil give sine engle befaling om at beskytte dig på alle dine veje. De skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Du kan træde på løve og slange, trampe på ungløve og øjne. Når han holder sig til mig, vil jeg redde ham. Jeg beskytter ham, for han kender mit navn. Når han råber til mig, vil jeg svare ham. Jeg er med ham i trængslen. Jeg befrier ham og giver ham ære. Jeg mætter ham med et langt liv og lader ham se min frelse. Og det ord eller sætning eller vers, som ligesom prikker til dig. Måske bare det, du kan huske. Prøv at holde fast i det. Og gentage det for dig selv, indtil du måske kan det udenad. Når du gentager det for dig selv, så læg vægt på forskellige ord i sætningen, eller på forskellige stavelser, så du vender og drejer meningen. Put måske dit eget ord, eller dit eget navn ind i sætningen. Og begynd så at bede ud af det.
bare lige rejse os op sammen. Og så bare giv din respons til Gud. Tal højt eller syng, som du har det godt med. Og til dig vil du svare. Lad mig se din frelse. Du når mig. Du er Gud. Der er ingen som dig. Der er ingen som dig. Ingen som dig. Skjul mig. Dine vingers skygge. Skjul mig. Dine vingers skygge. Skjul mig. Skygge. Der er ingen som dig. God og trofast. Du skjuler mig. Dine vingers skygge. Ingen som dig. Ingen som dig. Tør for ord, så bare syng eller noget ordløst, og bare vær i Guds nærvær her. Oh,
Fordi når vi råber til dig, så hører du os. Vis os godhed. Tak fordi du er vores beskytter og vores befrier. Tak fordi vi får lov til at være her i dine vingers skygge. Tak, Jesus. Og vi takker for dit nærvær. Helligånd, vi takker for dit ord til os. Lad det slå rod i vores hjerter, og lad det være for os. Amen. Værsgo, sæt ned. Det var dejligt bare at fortsætte her lidt. Jeg tænker, jeg har brug for sådan nogle åndehuller her for mig selv. Nu er jeg jo rimelig meget på lige nu her sammen med jer. Men det her, det er sådan, jeg gør, når jeg er derhjemme selv. Hiver salmernes bog frem, eller det er nok mest det, jeg lige bruger til det her. Sidder med guitaren i hånden og spiller de samme 2 akkorder, og så lader Gud forme min lovsang. Og det er ikke til andres gavn eller ære, men til Guds ære, til mit eget gavn. Det bliver mit træningssted. Det der Gud han får lov til at forme mig. Det er mit helle, kan man sige, sammen med Gud. Ja, det var jeg lyst til at give til jer som tip. Og overvej, hvor det er henne, at I har jeres egen åndelige vej i lovsang sammen med Gud. Så bliver det godt for jer selv, og det bliver så meget lettere at også være sammen med Gud i kampen, og få ham til at virke igennem jer. Jeg har bare lyst til at fortælle os, at jeg har lavet sådan en CD, og det er egentlig bare ud fra helt samme tanke, om at den hedder Nye Salmer fra Dagligstuen. Og tanken er egentlig bare, at vi har brug for at tage lovsang med hjem i vores dagligstue, der hvor vi er sammen med de mennesker, som kender os godt, det har noget at gøre med vores sådan helt konkrete hverdag. Det er ikke sådan et særligt intimt rum, vi går ind i, men det er vores helt konkrete hverdag, og vi sidder det samme sted, som vi laver lektier, og er sammen med vennerne, og så videre. Det er ikke et andet rum, vi går ind i, men vi tager lovsang med ind der, hvor vi allerede er. Og det har vi prøvet at gøre på den her plade, og jeg synes, det lykkes rigtig godt. Og jeg har ikke et eller andet fancy setup, men I kan købe den af mig her bagefter, hvis I vil det. Ja. Eller fra iTunes. Ja. Nå, så jeg prøver på forskellige måder prøver lige at arbejde med det her. Ja. Det er ikke, vi er en lille smule over tid allerede, men jeg vil helt vildt gerne have flere kommentarer og spørgsmål fra jer og sådan noget. Også om alt muligt andet end det, jeg lige snakker om, hvis der er noget, I synes, har lyst til at spørge. Ja? Har du en sådan personlig favorit lovsang, og hvorfor? Altså sådan, hvis du kunne fortælle noget. Altså hvis det er, at du har sådan en eller anden, der er sådan virkelig, jeg ved godt, det kan være svært nogle gange. Ja, det er svært, synes jeg. Ja. Jamen, altså, jeg er jo meget fortaler for, at vi skal synge på dansk. Og jeg prøver også selv at skrive lidt, som er på dansk. Så. Men faktisk lige nu, den jeg går mest og lytter til lige nu, det er faktisk Alive med Hillsong. Jeg har også set, at de spiller den hernede. Og jeg synes bare, den har sådan en fed energi. Ja, den synes jeg bare, jeg ved ikke, altså,
jeg tror også, det er fordi, at jeg selv længes efter at blive bedre til at føre en fest af. Altså, jeg tror måske godt, at jeg nogle gange kan se mig selv være lidt voksen og reserveret. Sådan spansk guitar og sådan noget. så jeg tror, den kalder for et eller andet i mig, den der sang. Sådan tror jeg, det er dybt åndeligt, at vi skal lære at holde fest for Gud. Og den er ret tosset. Ja, altså, det er tekstmæssigt, eller er det sådan en blanding af... Ej, det er mest musikken, tror jeg. Ja. Udtrykket. Ja, okay. Altså, det er da en god tekst, men det er jo ikke sådan. Altså, sådan noget, man ikke har hørt før. Så, ja. Som sangskriver, hvordan... nu siger du, at nogle af de her sange, de er ikke til glæde for andre, det er bare dig og ham. Ja. Hvor meget skal du opleve, at det her det er noget fantastisk, for at du så tager det videre fra dit lektie til videre, for det er vel også der, du henter noget af det, som du så bruger i de sange, du skriver. Ja. Er du sådan meget konsekvent omkring, nu vil jeg skrive en sang, eller er det meget sådan, her er der bare noget, jeg ikke lige kan beslutte på, hvordan jeg arbejder på? Jeg tror, sangskrivning er jo ligesom de fleste andre ting, en portion inspiration, og så en portion håndværk. Og nogle gange kan man jo have oplevelsen af, her var virkelig bare guddommelig inspiration, og det kan næsten ikke være værd med at skrive en sang. Og sådan er det jo forholdsvis få gange for mig, tror jeg. Men jeg synes tit, jeg oplever, at noget af det, der måske starter i Lectio Divina, eller som starter i en podcast, jeg hører, eller altså, at det bliver til noget, jeg har lyst til at skrive en sang også. Men jeg tror, at det, for det meste, så når hvis jeg beslutter mig for, at nu vil jeg simpelthen skrive en lovsang, så bliver det sådan mest en sådan ren håndværksmæssig ting, hvor jeg ligesom tænker, om Gud han har talt til mig med et eller andet her, som jeg skal udtrykke. Og jeg har måske, det kan godt være meget sådan andagtsagtigt for mig, og en rigtig lækker sådan åndelig del, at jeg sådan får sporet mig ind på, hvad er Guds ord ind i det her og sådan noget. Hvad er det, han vil sige? Sådan den mere musikalske del, det der ligesom føder sangen. Så bliver jeg sådan måske lidt mere håndværksmæssigt, går til det og sætter mig ned, og nu har jeg reserveret 2 timer. Ja. Så det er sådan lidt en blanding. Men jeg prøver, og det synes jeg faktisk er en udfordring for mig selv. Jeg kan godt kende det, at man kan læse noget i Bibelen, eller man kan høre noget musik, eller man kan, altså en lovsang, eller man kan, og så kan man hele tiden sidde og tænke, hvordan kan jeg formidle det her videre til andre? Så jeg kan læse, nogle gange så kan jeg læse Bibelen, så kan jeg sidde og tænke, det kunne man holde en god andagt over, eller få ord for Gud og tænke, det skal jeg lige bruge i næste blogindlæg. Og så kan jeg sidde og tænke på det, i stedet for at sidde og tænke på, hvad er egentlig Guds ord til mig? Så jeg prøver at blive lidt i det der med, at lige tage imod det, som Gud faktisk har til mig. Og tage det til mig. Og så kan det godt være, at jeg skal give noget af det videre senere, men det er ikke sådan det første, jeg skal tænke over. Hvordan startede du egentlig helt præcis med at komme ind i lovsangen? Var det bare sådan, du selv valgte det, eller blev du sådan lidt hævet med? Eller? Jeg startede med at spille trommer, og det har jeg gjort i mange år. Og der er faktisk mange lovsangsledere, der starter med at spille trommer. Har du startet med at spille trommer? Nej. Nå. Fik ikke lov. Nej. Så jeg spillede rigtig meget trommer i mange år, og så fik jeg bare... jeg fik så lidt lov til at kigge nogle andre lovsangsledere lidt over skulderen, kan man sige. Og blive taget lidt med ind i det, og der var nogle der, som jeg kunne imitere. Altså de gjorde noget, jeg havde lyst til at efterligne det, og finde ud af at gøre det samme som nu. Og det gjorde, og så imiterede jeg så et sted, hvor det ikke gjorde så meget, jeg lavede fejl. Så jeg startede i en cellegruppe med sådan en guitar, og kunne ikke rigtig, altså startede sådan helt i det små, kan man sige. Og det er så 10 år siden eller sådan noget, ikke? Og så sådan set bare øvede mig rigtig meget. Så opbyggede det selv til at... Ja, så blev jeg lige så stille, så blev jeg lovsangen i en cellegruppe, og så blev det til en klynge, og så ledte jeg lidt på et alfa-kursus, og så spurgte de mig en dag, om jeg kunne tænke mig at lede lovsang til en gudstjeneste, og et par år senere spurgte de mig, om jeg kunne tænke mig at tage ansvar for lovsang i vores menighed. Og så begyndte de så også at give mig penge for det. Så det var fantastisk. Så jeg startede helt sådan med at... Kender ikke det der, man starter med at spille guitar, fordi man sidder ned.
så kan man kun spille sådan den her, mens man kigger på det. Når man så skal stå op, så bliver det bare mega svært. Så der, altså, det var også sådan, jeg startede. Med at stå op, så er det bare mega svært. Vi tager en sidste, ja. Hvordan håndterer du, altså der var en, der spurgte mig om det her, nu spørger jeg dig om dig. Hvordan håndterer du det med, at du står på scenen og kigger ud, mens du leder lovsang, og ser rigtig mange, som slet ikke er med, eller sådan, fordi det kan godt afspejle en, og så ved man ikke, altså fordi det er jo os, som vi kigger på, os som leder, ikke? Men hvordan sådan, fordi man skal jo ikke have lukket øjnene, eller sådan, du ved, man skal holde fokus. Jeg tænker bare, hvordan håndterer du det? For det er jo ikke alle, som så nødvendigvis finder tilbydelsen den vej altid, hver søndag. Altså, det gør det lidt hårdt. Ja, kan gøre rigtig hårdt. Det synes jeg også tit, jeg oplever. Altså, hvis jeg forstår dit spørgsmål rigtigt, så er det bare, altså, når jeg som lovsangsleder eller musiker kigger ud på folk i salen, og ser folk, der ikke er med, hvad gør det lige ved mig, og hvordan håndterer jeg lige det? Ja? Kender I det? Ja. Altså, jeg tror, det der nogle gange gør ved mig, det er, at jeg bliver sur og tænker, nu har jeg gjort mig så umage, og hvorfor ser de så bare ud, som de ikke gider være her, eller... Og det er ikke en god reaktion. Altså, vi kan ikke lede nogen, som vi er sure på. Vi er nødt til at vi leder andre folk starter med, at vi faktisk elsker. At vi elsker vores menighed og de mennesker, der er der. Så det tænker jeg, det er et greb at gøre på det. At vi bare, når vi en del af vores forberedelse, det er simpelthen at bede for vores menighed, og bede om, at Gud må give os kærlighed til dem, og også overbærenhed, når de ikke lige gør, som vi godt kunne tænke os. Jeg prøver at fokusere på dem, som faktisk er med. Og kigge på dem. Og ikke kigge så meget på dem, der ikke er med. Jeg prøver at lade være med at gå ind i mig selv, og så bare tænke, så har jeg bare min egen fest. Men så prøver jeg at fokusere på dem, som faktisk er med. Og jeg tror også, at det kan skabe nærvær for mange i salen, hvis man faktisk får øjenkontakt med den enkelte rundt omkring. Så hvis der bare er 3 spredt rundt, som ligesom jeg ser, de er faktisk med, så synger jeg til dem eller over dem, og prøver ligesom at få lidt feedback for dem på en god måde. Men altså, det er jo bare benhårdt en gang. Og så tror jeg, at nogle gange, så kan vi godt være gode, måske kan vi godt blive bedre til os, faktisk at lede mere direkte. Så ting ikke bliver indforstået, sådan så at vi forventer, når vi synger den her sang, eller når vi når her til lovsangen, står folk helt sikkert op og rejser hænderne, løfter hænderne. Så nogle gange, så kan det faktisk godt bare være en hjælp faktisk at sige, hey, når vi synger den her sang, så kan vi tænke på, at vi faktisk står foran himlen til jordens skaber. Skal vi ikke have respekt for ham og hans nærvær, så faktisk rejses op og tilbede ham sammen. Og så er det godt, at det bare det folk lige skulle have vide, for faktisk lige at komme ud af deres jeg har børn, jeg er træt, eller jeg er ung, jeg vil gerne have en kæreste. Og faktisk være deltagende. Så nogle gange kan vi godt hjælpe folk lidt. Vi tager lige dig med os, så tror jeg det sidste. Jeg kommentarer til det. Ja, okay. Det kan også hjælpe rigtig meget, hvis man er forberedt. Prøv at tale lidt højere så. Det hjælper meget, hvis man er forberedt. Fordi hvis du er musiker eller sanger, at du så enten kan så du ikke behøver en foran dig. Så hjælper det også meget nemmere til, at folk ude i salen, de føler, at de tager dig med, og ikke bare de spiller, og så skal du selv trække dig op og komme tæt på Guds nærvær. Yes. Så hvis man kan sangene udenad, og ligesom det der kan være imødekommende, så kan det hjælpe. Kort sagt. Men jeg tror, en vigtig ting her, det er, at vi ikke bliver styret af det. Altså, at vi ikke vender det ind af og siger, så er det nok, fordi jeg ikke gør det godt nok. Altså, der er sikkert ting, vi kan gøre bedre, men det skal vi ikke finde ud af ved at kigge ud på folk, der ikke er med.
Altså, så vi må bare ligesom holde fast i det, som vi tror, Gud har givet os, og så bare give den fuld gas. Yes. Hey, tak for nu.